På Fyn afholdtes for nylig Far Out Filmfestival. Fra første optagelse til færdig klip havde deltagerne kun sølle 50 timer. Temaet var tempo, og vi har været hurtige og fået fat i vinderfilmen, og er nu stolt af at kunne præsentere Dunlop. Det er fredag. Du ser Universitets-TV. Og nu skal jeg lige have at vide, hvad det er for et indslag, vi skal over til nu. Ja, det forstår jeg ikke helt. Hvad nu, hvis vi skal lave et afsnit om at skralde unge, der ikke har råd til at gå med? Og så jumper vi et eller andet hegn et sted, og så... Og så skal vi ligesom vide, hvor der er nogle container på nogle supermarked, ved jeg ikke lige, hvor det er. Og det skal også kun, det skal kun bare 2 minutter, jo. Ja, det er nok lidt for længe. Altså, man kan godt lave sådan noget med sådan et interview med fodboldministeren eller et eller andet. Ja, men vi skal op i bundsdagen. Det er simpelthen ambitiøst, vil jeg sige. Hvad med...
Man kan også lave sådan noget med København som studieby. Finde sådan nogle... Det er også bare lidt kedeligt, ikke? Altså, det er jo noget, vi alle sammen godt ved foran. Hvad nu, hvis vi laver en... en voxpop over et eller andet? Hvad skal vi lave voxpop over? Vi skal jo have et eller andet emne. Altså, der er jo maraton nu. Men det vil også være slut nu. Ja. Det er også kedeligt. Og vi skal også væk fra voxpop. Voxpop er døde mennesker. Det er bare lige at okay. Hvad nu hvis vi kunne også lave noget med Facebook eller noget med folk på Facebook. Facebook afhængighed. Ej, så skal vi også finde en. Det er også fordi, ja, hvis vi nu skal holde os til, at vi kun er dig og mig. Skal vi kunne lave det på. Ja, det skal gå om 2 timer, så det skal vi ligesom. Ja. Nu finder jeg noget. Okay, godt. Du kan tage noget vis. Studielid. Ja. Gamle guitar. Hvad med den? Gå ind i musikforretningen, så stiller du nogle kedelige spørgsmål. Det er jo sødt, da. Okay. Hej, er du egentlig lykkelig eller hvad? Vi kan gå ud og interviewe, lave en workshop over, om folk er lykkelige. Lykkelige, synes det er. Altså, Danmark er jo, er det ikke? Verdens lykkeligste, anden lykkeligste land. Det var jo nummer 2 ud af Kolumbia eller sådan noget. Men igen, hvis man stiller sådan et spørgsmål, så risikerer man også bare for et ja. Eller og hvem vil sige nej på tv? Hvem vil sige, ej, jeg er fandme mega ulykkelig. Og nu skal jeg fortælle dig min livshistorie. Okay, det dropper vi. Studieskift faktisk smilet frem. Så skulle vi være heldige, at vi kunne finde nogen på gaden, som havde en interessant historie. Men altså, sandsynligheden er bare ret lille. Studenterhuset ved nedbrudet. Studiemiljøet skæto. Hvor fanden er det? Pas. Okay. Nu skal du lige være lidt åben og sådan noget, ikke? Mm-hmm. Vi kunne prøve at lave... Ej, det er også virkelig platte. Men hvis vi nu prøver at lave et indslag, hvor vi filmer, at vi sidder og brainstormer over et indslag. Skal vi ikke bare prøve det? Det kan vi i hvert fald lave hurtigt. Jeg har en bedre idé. Ja, vi gør det lige. Det her tager 2 sekunder. Okay. Ej, helt seriøst. Det er en lort idé. Så er det ellers ud af døren og hen til Vesterbro Festivalen. Farvel, god weekend og på gensyn.